assistenttræner i Team Esbjerg, Lotte Håndbæk. I har lige vundet over Slagelse. Hvad vil du sige til den kamp, der lige er blevet spillet? Jeg vil sige, jeg synes, vi spiller en rigtig god kamp. Kommer godt fra start, og så er der vel aldrig rigtig tvivl om udfald. Nej, og hvad kan I bruge den her kamp til? Vi kan bruge den til, at vi spillede godt med deres offensive forsvar. Vi fik trænet vores system godt igennem, og vi fik rigtig mange spillere i spil. Så det var en god oplevelse for vores hold, og det kan man altid bruge. Vi står for nogle vigtige kampe her mod Odense og Vejen, og det er nogle kampe, som vi får rigtig store problemer i. Så det er godt for os at komme herfra med en masse af selvtillid. Det er så mange tak.